God formiddag. Tak fordi I kunne komme. Jeg prøver at se, om jeg ikke står i vejen for det her. Men ja, jeg hedder Dorte, og jeg kommer fra CRC Travel, som er et rejsebureau, som har eksisteret i 26-27 år. Og vi har kontor i København inde i Boldenskov, og så har vi et kontor i Aarhus lige ved Salling. Det, som er ved os måske, som skiller sig lidt ud fra mange af de andre rejsebrugere, som I ser på Øksnemessen i år, det er, at vi skræddersyre rejser. Det vil sige, at det er rejser, som vi laver individuelt, skræddersyret, strikket sammen, puslespillet sammen til jer alene. Det er ikke grupperejser, det er ikke store flokke, det er skræddersyde rejser. Øhm, skal I se, om jeg kan finde ud af det her? Ja. Det, som jeg vil tale om i dag, det er øh, vores Thailand. Øh, vi har øh, lavet rejser til Thailand i rigtig mange år. Øh, og det, jeg vil tale om i dag, det er noget, som er alt andet end pukketis her. Altså det, som vi vil hånden på hjertet sige det er rigtige Thailand. Det, som betyder noget der, som hvor man virkelig oplever noget. Øh, <tryk> Thailand er jo. Det, som man også kalder Smilets Land. Det er et, øh, et land, som ligger i øh, Sydøstasien. Øh, skal jeg prøve at se her. Hernede. De fleste af jer kender det sikkert nok, men det ligger omkranset af øh, lande som Malaysia, øh, Laos, Kambodja og Burma. Det er et land, som øh, aldrig har været koloniseret. De har formået at holde skansen eller holde øh, landet for sig selv, og det har de især formået, fordi tegerne er på en helt speciel måde, hvor de smiler og begår sig godt. Det vil jeg tale om lidt senere. Det der hedder den thailandske livsholdning, som betyder rigtig meget, når man rejser i landet, og betyder rigtig meget for min og for CRC's holdning til landet også. Øhm, Thailand har... Øh, omkring øh, hvad er det, 68 millioner indbyggere. Øh, det er en øh, kæmpestor øh, hovedstad Bangkok med omkring 6-7 millioner, og det er altså et, et land, som er 5-6 øh, til, til, til mere gange større end Danmark, selvom det måske ikke ser sådan ud på det her kort. Øh, Bangkok, hovedstaden i Thailand, og der må man flyver til. Alle ved jo, at Thai Airways har de her fantastiske direkte flyvninger til Thailand, men der er også mange andre luftfartselskaber, som flyver øh, til Bangkok og til andre steder i Thailand. Vi samarbejder med alle luftfartselskaber. Det, som vi i vores skræddersyde øh, måde at lave rejser på, går ind og kigger på, det er, hvor er der den bedste pris på det givende tidspunkt med den bedste forbindelse. Og det er det, vi lægger op på vores hjemmeside på alle vores rejser, det er det, Øh, luftforskab, som PT har øh, den, bedste, den bedste pris til den valgte destination i den periode. Derfor vil I øh, på vores hjemmeside se, at priserne skifter ret ofte, fordi vi forsøger at være med hele tiden, hver gang luftforskabet går ind og, og ligesom kommer med, med en anden og bedre øh, flypris der. Vi kan ikke gøre det lige så hurtigt, som de gør det indimellem. Så derfor er det altid en god idé lige at ringe og høre, om det nu er den bedste pris lige her nu, som vi har på, på hjemmesiden. Bangkok. CRC har øh, kontor i Bangkok øh, på Rembrandt øh, Hotel. Øh, der har vi øh, et lille kontor med fire piger ansat som øh, står klar til at øh, hjælpe jer, hvis I har problemer derude, og står klar til at øh, hjælpe jer med at booke jer øh, på forskellige udflugter i Bangkok, hvis I ikke har valgt nogen hjemmefra. Eventuelt også udflugter rundt omkring andre steder i Thailand, øh, hvis I øh, har behov for det. Men især også til lige at tage imod jer, når I kommer. Det er vores foretrækkende øh, hotel i Bangkok, Rembrandt øh, Hotel, at og, og, og tage imod jer hjælpe jer med at finde rundt i byen. Det ligger på Sukhumvit, altså en sidegade til Sukhumvit, og har direkte adgang, eller meget tæt adgang, 10 minutters gang til en af skytrainene. Skytrain i Bangkok er jo måden, man kommer rundt på. Det er den nemmeste måde, ligesom at... Skal lige gå tilbage til Bangkok Det er den nemmeste måde, at, øh, at få set de forskellige ting, som man ikke sidder i trafikpropper hele tiden, øh, og, kommer, og man kommer ligesom op og ud. Bangkok har jo udbygget sig efterhånden med øh, en masse motorvejsnet, øh, og også de her både skytrain og metro, så jeg vil klart anbefale, at man vælger at tage det, når man begår sig rundt i Bangkok, i stedet for at sidde i en taxa eller en tuk-tuk, fordi så kan man virkelig hænge i en kø rigtig lang tid. Ja, men det, som vi skal snakke om i dag, det er, øh, hvad Thailand er, altså meget mere end Phuket. Thailand er jo det her øh, fantastiske land med en natur, som øh, er svært at måle sig med an mange andre steder. Øh, det er et land, hvor, øh, hvor øh, man kan både kan få de her fantastiske naturoplevelser, man kan også få en masse kulturelle oplevelser, der er masser af gammel øh, bygningsværker, templer, spændende grotter og alt muligt andet, man kan komme rundt og se de forskellige steder. Man kan komme ud og cykle på lange cykelture, hvis man er til det. Små vandreture, og man kan øh, komme ud og møde lokalbefolkningen rigtig tæt på. Og det er især fordi øh, tegerne er utrolig imødekommende, utrolig interesserede i at snakke. Det er jo ikke fordi, øh, den menige tejer taler specielt godt engelsk. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Og det, det man tit skal huske på, det er, at øh, fortegeren, den mini tejer er engelsk tredje sprog. De har deres egen dialekt, og så skal de lære hovedsprog tej, og så kommer engelsk som et tredje sprog. Og plus, at, øh, hvad hedder det, at, øh, at thailandsk er jo et andet tegnsprog, så det er, når de skal lære, engelsk, så skal de lære et helt andet alfabet også at kende, og derfor kan det være svært. Men Thailand er utrolig mødekommende, og så er Thailand selvfølgelig også det land, hvor man får verdens bedste mad. Og det tror jeg, de fleste af jer øh, kan give mig ret i. Det er et land med et meget varieret og meget fantastisk køkken. Man kan få det meget stærkt, hvis man vil det, men man kan også få det mildt og godt. Man kan få alle mulige forskellige retter, og man kan få det på den måde, man gerne vil have det. Det vigtigste er bare, at man kommer ud og smager noget af den gode mad i landet. Øh, min passion for Thailand, altså hvorfor jeg godt kan lide Thailand, som jeg også synes er lidt vigtigt, fordi det er tit det, vi bygger meget af vores øh, Thailands beskrivelser og ting op på i C&C. Jeg var 82 i 82 øh, udvekslingsstudent i Thailand og boede et år som øh, 15-årig i Isan-området, som ligger øh, som øret, hvis man kigger på et thailandskort som et elefanthoved. Øh, så øret altså over mod øh, Læres kambodja der ligger det, der hedder Isan-området, som er stadigvæk den mest traditionelle del og måske også den mest tilbagestående fattige del, hvor man nu vælger at ligge trykket i Thailand. Men det er Klart der hvor, øh, hvor jeg øh, begyndte at elske Thailand. Øh, jeg boede et år i en øh, i en landsby der og lærte at øh, at tale både i Saren, altså laotisk sprog og også thai sprog der og har så sidenhen øh, boet og opholdt og arbejdet og alt muligt andet i Thailand også og den dag i dag er jeg i Thailand til en, to til tre gange om året. Både på ferie og for se og se, for at udvikle de områder, vi sidder med, og for at se, hvad, hvad landet nu har at bygge på. Fordi landet udvider sig helt klart hele tiden. Altså det, der er, øh, som jeg synes, noget af det mest fantastiske ved Thailand, og for mig stadigvæk, siden har været der i fra 82, en milliard gange cirka, det er det, at man altid kan blive overrasket i Thailand. Thailand tror man, man kender, men man får hele tiden nogle nye oplevelser med. Og en af grundene til, at øh, man gør det, det er jo noget af den livsholdning, som findes øh, i, i, Thailand. Og en af livsholdningen, det er den, der hedder Mai Penai. Mai Penai betyder, oversat til engelsk, never mind, og det kan også på godt dansk være det, som jeg i hvert fald har forsøgt at lære mine børn, skidt pyt. Det betyder ikke så meget. Vi skal ligesom være her alle sammen. Og derfor er øh, for eksempel sådan noget som øh, bilulykker eller problemer i trafikken, som tit er og at vende i Danmark i hvert fald, ikke et særligt stort problem i Thailand, i Bangkok. Der siger man, at nej, altså kom bare, du må godt komme videre foran mig. Man holder igen, man er hele tiden, man har ikke behov for at øh, vinde retten hele tiden. Øh, og det er en utrolig øh, god Ting, som ligesom går igennem i meget af, af, af tingene i Thailand, altså den her, vi skal være her alle sammen, vi skal ikke miste ansigt, kan man sige. Nogle siger, vi skal ligesom have give plads til os alle sammen. En anden ting, som også øh, tit oplever, at man, man går lidt forvirret rundt i Thailand, at man får nogle nye oplevelser i Thailand, det er, at øh, på thai har de et ord, som de bruger rigtig meget, som er lærer, jeg har allerede gjort det. Det er den måde, de oversætter det på, og det er den måde, vi tit får det hørt på. Altså, jeg har allerede spist, jeg har allerede øh, gjort det her for dig. Hvis man tjekker ind på et hotel, og man så spørger, hvorfor er der ikke et eller andet, så siger de, jamen det har jeg already done it. Og det, som vi hører det som, det er, at det er noget, som er gjort for lang tid siden, men det, som tegeren mener, det er det er noget, jeg gør her og nu. Nu har jeg gjort det. Så det er den der øh, kulturforskel, at hvordan man bruger ordene, hvordan man forstår det, det er det, som gør, at det stadigvæk bliver et, øh, et anderledes land at rejse i, og det er stadigvæk nogle anderledes oplevelser, man får derude. Men et land, hvor man kan blive lige meget, hvor godt jeg lærer at tale, lige meget hvor tit jeg lærer at rejse, det, så bliver jeg overrasket gang på gang af nogle nye ting som stadigvæk er anderledes og spændende. Nordthailand, som øh, vi betegner, og det er ikke den korrekte betegnelse her, men vi vil lægge Nordthailand ind og sige, det har de områder, som ligesom er Chiang Mai, Chiang Hong Son og hele det område, som ligger oppe mod øh, den gyldne trekant og oppe mod øh, øh, son området også. Øh, det man kan i Nordthailand, og det er jo et af de steder, jeg rigtig gerne vil have rigtig mange flere ud og opleve. Det er, at man kan se en masse kunsthåndværk, man kan se, hvordan folk de arbejder, og man kan få nogle fantastiske naturoplevelser også. I Chiang Mai, som er hovedstaden i nord, vil nogen betegne det som, som er en by, som vokser rigtig, rigtig meget. Der vil være en rigtig masse kulturoplevelser, at se en masse øh, øh, små forretninger, og øh, ikke mindst øh, en, masse, en masse mennesker, som lever og er i en by, som er meget nemmere tilgængelig end Bangkok vil være for mange mennesker. Mange vælger jo også at øh, tage Bangkok først, hvor man øh, ligesom øh, kommer med jetlag, og er lidt forvirret, og synes, den er lidt voldsom. Hvis man vil vælge at have oplevelserne først, så kunne det være en god idé at måske tage Chiang Mai først, som er meget mere overkommelig og nem at bevæge sig rundt i. Der er natmarkeder i, øh, i, Chiang Mai, som er en fantastisk oplevelse, hvor man både kan få alt muligt forskelligt at spise, og hvis, det er jo også det fantastiske ved Thailand, hvis man ikke kan få det på restauranten, man gerne vil have, så kan man sige, at jeg vil gerne have det, der er på den anden restaurant, blandet med det, I har her, så henter vi det til dig. Hvad skal det jo ikke være? mig, på ej, det finder vi til dig. Og det er det, der er så, er så dejligt i Thailand. Alt kan lade sig give sig. Mad igen, og masser af ting og sager, og en hyggelig ø, område at bevæge sig rundt i. I Nordthailand er der også de her trekking ture Og tracking-ture kan være mange ting. tracking behøver jo ikke være med ø, store vandrestøvler på og ø, hele oppakningen på ryggen men kan også være en, en tur på en overnatning, to overnatninger, tre overnatning. Det, der er, er, er fantastisk her, det er, at man ligesom får brugt sig selv i naturen, når man er ude og, og vandre. Man kommer ud og ser, hvordan naturen er øh, derude, og man kommer ud ikke mindst og hører lydene, når man overnatter i de små landsbyer derude, og duftene. For de fleste af os er sådan noget som... Duften, når vi er ude at rejse, mad, når vi er ude at rejse, er det, som er minderne for os. Når vi så dufter det igen sidenhen, så kommer vi i tanke om, om den her fantastiske oplevelse, vi havde øh, det her sted. Og duftende om aftenen i en landsby i Thailand, hvor de begynder at tænde op og, øh, og lave brænde til maden eller til varmen eller noget andet, er en af de mest fantastiske oplevelser. Altså overnatte i en lille landsby, og så blive vækket meget tidligt af de her høns, som galer, eller noander, øh, nogle andre, en gris, der grønter, eller noget. Og så komme ud i morgendisen og se øh, junglen omkring sig, højlandet omkring sig, for det er jo ikke nødvendigvis jungle-jungle, man møder i Nordtal, Det er mere sådan højlands-jungle. Og så komme ud og bevæge sig og opleve tingene derude. Det er for mig noget af de mest unikke oplevelser. Der er også shanghai området som ligger oppe ved den gyldne øh, trekant. Det er hill tribes, man møder her, altså alle de forskellige øh, stammefolk, som stadigvæk findes og er i, i, i Thailand, og der findes rigtig mange forskellige slags af dem. Der er nogle Karen-folket, som bor mere på grænsen til Burma. Det er dem, som man ofte kender også som mahutter, altså dem, der passer på elefanterne. Øh, så er der øh, akha-folket, det er dem, som I ser op på billedet her, som kan godt lide sølv og det, der glimter, og, og klæder sig til festlige lejligheder i det. Og der er øh, alle mulige mærker og alle mulige andre øh, stammefolk op, som man har mulighed for, alt efter hvilken vandretur, man vælger øh, at tage på. Selve øh, måden, de udvikler sig på deroppe, er jo, at man gør rigtig meget for at stoppe opiumsdyrkningen øh, i øh, den gyldne trekantområde. Og det gør man blandt andet ved at hjælpe dem til at dyrke markerne bedre og lave andre ting. Og det er øh, ved at udvikle sig til rigtig, rigtig godt. Den gyldne trekant igen, som ligger jo helt oppe på grænsen øh, til øh, Burma, øh, Kina og Laos. Øh, men også en god idé, hvis man vil kombinere en rejse til Thailand med en rejse ind i Laos, så kan man oppe fra det her område, op fra en by, der hedder Xiangkong, øh, øh, rejse ind med båd i Laos og få den del med også. Igen en kanonoplevelse i den del af Thailand. Uh, mere op fra Chiang Mai, så går vi mere vestpå over mod Son uh, området Der ligger en uh, lille by, der hedder Pai, uh, som især også er kendt for, uh, at man kan cykle rundt i området. Igen, man kan tage på de her uh, sejlaser på floden det er en by, som er sådan, hvad skal vi sige, en gammel hippieby. der er masser af små hyggelige caféer, masser af små restauranter. Man kan også lege motorcykler eller scooter, hvis man er til det, og komme rundt og se området der. Vi bruger tit pej som en vej på vej til det, vi kalder Supong, som er et område i bjergene, der ligger ind mod grænsen til, til Bømme også. Her har vi mulighed for, at man kan bo hos en, øh, altså bo mere i gæsthusagtigt, det her Cape Lodge-gæsthus, så man kan tage på nogle vandreture, og man kan komme ind i hulerne og sejle og opleve øh, Thailand på den vis. Igen, altid kombineret med et godt måltid mad, fordi det er rigtig vigtigt, også på de her kanter. Central Thailand, altså det, som ligger lige nord for Bangkok og har området med her, er det, som man traditionelt også vil kalde den rige del af Thailand. Det er Thailand's rigskål. Det er her rigdommen findes, og der er rigtig mange øh, smukke øh, både øh, templer at se. Der er de to øh, gamle kongebyer, Ayutthaya og Sukhothai, som ligger i det her område, hvor man kan tage ind og se. Øh, man kan tage især på Sukhothai, kan man tage på nogle cykelture ind og, og se området der. Øh, og øh, det, som vi også har, det er, at man kan tage på de her lægser altså man kan bo på en, øh, en husbåd øh, og sejle rundt, dykke, nej ikke dykke, undskyld, altså hoppe i og fiske og gøre alle mulige andre ting i området også. Og de ligger på de her tre, tre nætter, man er her to-tre nætter, øh, hvor man har en, en kahyt, et hus, et værelse på Husbåden her og bor sammen med to-tre andre familier. Øh, man tager sig ind og lægger til og tager på nogle oplevelser ind i området også. Og så har vi det her, som jeg synes er et øh, fantastisk øh, oplevelse at gøre. Vi har et hus, vi lejer ud i, øh, i øh, Barn Tak, altså i Tak-provincen, som ligger lige i området omkring Sukhotei, øh, hvor man kan få det her hus for sig selv og bo her i en to-tre netter. Og der har man altså mulighed for at sejle på kajak på floden, man kan låne en scooter, en knaller, der kører rundt, eller mountainbikes. Og det man også kan, øh, som er lidt unikt, det er, at man kan komme med madmor ind på markedet og købe ind, og så være med til at lave mad om aftenen også. Så man får sit eget private madlavningskursus. Man kan også besøge en lokal skole og, øh, og være med til sådan en skoledag der, og man kan... Øh, Ja, altså tage på de udflugter, der er i Sukhumvit, øh, undskyld, i Sukhothai-området, og man kan tage ind og, øh, og kigge på grænsen til Burma, hvis man er til det. Men man har huset for sig selv. Og det er altså det med at sidde om aftenen på terrassen og kigge ud over. Igen, synes jeg, unikt, høre lydene, dufte duftene, se drengene drive vandbøflerne hjem øh, fra markerne om aftenen, høre lydene, om morgenen hvis man står tidligt op, kan man også være heldig at se munkene, der er rundt og bede om uh, almisser. Khao Yai ligger lige en lille bitte smule nordøst for øh, Bangkok og er en af de øh, eller den øh, nationalpark i Thailand med allerflest vilde dyr. Og det er altså igen det her øh, med at se elefanter i deres rigtige element. Vi holder os helt fra at se øh, store elefantshow, hvor de gør dit og datter og dut. Det samme, vi siger fuldstændig nej til tigertempler og alt sådan nogle ting. Det er bare et no-go. Det er ikke det, der er meningen. Men her i Kavjeri Nationalpark har man altså mulighed for at se de dyr i deres rette element. Man bor uden for parken, og så øh, kommer man ind på nogle ture inde i parken, øh, hvor man kan være heldig. Jeg kan jo ikke love noget, fordi det er gudskelov at vilde dyr, men kan være heldig at, øh, at se. Øh, nogle af dem i deres rette element. Og så er der så isaren. Isaren, øh, som jeg fortalte om før, som er øret på, eller vi kalder det øret på, øh, på det, den thailandske elefanthoved, øh, er jo som sagt den øh, ukendte Thailand, den mest fattige del af Thailand, eller den mest traditionelle del af Thailand. Der har vi nogle ture, hvor man kommer rundt og bor tre forskellige steder, og det er ikke fordi, man bor primitivt overhovedet. Man bor på de her fantastiske gæsthuse. Det er ikke homestay som sådan, men det er gæsthuse øh, også, og kommer blandt andet øh, over mod, helt over mod grænsen til Kambodja, over til det, der hedder Kong Jam, hvor øh, der er nogle fantastiske vandfald at opleve også men en unik måde, hvis man vil se noget af det mere anderledes tegnand. Og igen, i saren, altså der, hvor, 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 hvor tegeren lever, det er der, hvor bondemanden er vidderlig, og hvor man også fisker ude i markerne, øh, og hvor man kan se de traditionelle former med at væve. Det er også der, den fineste, altså mest grove, men fineste og mest brugbare, Silke fra Thailand kommer fra, det er ikke den her tynde, den er mere grov i det og har nogle fantastiske traditionelle mønstre i sig. Og så maden selvfølgelig. De fleste tager jeg snakker med, det taler også om, at der, hvor den gode mad kommer fra, det er fra Isaren. Det er der, hvor, øh, hvor man ligesom mest bibeholder de rigtige smage. Når man spiser thai-mad, så skal man jo gerne kunne smage alle mulige forskellige ting, og når man sammensætter et thailandsk måltid, så skal man helst have alle smagene med. Det skal være stærkt, det skal være salt, det skal være surt, det skal være bittert, og så skal det smage, have den her kødsmag også. Og det sørger man for, når man spiser thai, så spiser man jo som ofte en hel masse små retter sammen. Vi har en Tradition for i vores verden, at vi bestiller vores ret, og så er det så vores ret, vi sidder og spiser. Hvis man spiser rigtig teg med, så bestiller man en masse retter, og så deler man alle retterne, så man kan komme rigtig meget rundt og smage det hele. Vi har også en tradition for i vores verden, at vi spiser suppe først, og så spiser vi maden bagefter. I Thailand spiser man meget gerne suppen sammen med resten af maden. Og det er igen altså helt fantastiske steder. Prøv, prøv alle steder, både de små steder, gadekøkkenerne, øh, de store fine restauranter, men ud og smag tegmaden. Tajerne spiser jo hele tiden. Og de første, når vi andre siger goddag, det er det, man gør, når man møder en tejer, så spørger man, har du spist? Det er måden at møde hinanden på. Har du spist ris endnu? Eller skal vi tage og spise sammen? Hvis du sidder og spiser, og du møder en, eller kommer en forbi, du kender, så spørger du, om han ikke vil spise med dig. Det er sjældent, man ser at tage og sidde og spise alene, fordi det er noget, man gør som en fælles oplevelse. Og igen, man spiser selvfølgelig hovedmåltiderne, og så spiser man så de der 48 måltider mellem hovedmåltiderne også. Ikke? Fordi der er bare så meget god mad hele tiden. Så det er bare med at komme ud og smage. Så er der så det, som jeg kan se, at tiden løber fra mig. Det, som øh, jeg også lige vil tale om, som er måden at rejse badeferie på i Thailand. Øh, hvis man gerne vil noget andet end øh, Phuket, så laver vi de her fantastiske ø hop -ture. Øh, jeg starter over Østpå over mod Kambodja, hvor øh, vi har Samet, som er, øh, ligger omkring en 2-3 timer fra øh, Bangkok hvor man kører ned til Banpi, og så sejler man over til Goshamet. Og der er den her flotte, lange, hvide sandstrand øh, med nogle små øh, steder, man kan bo på. Vi er rigtig glade for et lille sted, der hedder Tox Little Hot. Det er ydmygt, men de laver god mad, og man bor på den gode del af stranden. Og sådan ser stranden altså ud på Goshamet. God Chang, som ligger som den store ø, Elefantøen, er navnet. Chang betyder elefant på thai, øh, er masser af andre oplevelser end bare en strandoplevelse. Der kan man komme på trekkingture, man kan komme ind og se vandfald, man kan sejle på floderne derinde, og man kan komme på det her Tarzan Swing, tror jeg det hedder, altså hvor man kan svinge sig fra palme til palme også udover. at man selvfølgelig kan bo på de her fantastiske strande. Gotiang kombinerer vi ofte med de små øer, der ligger i nærheden. Det er Gokut og Gomak. Gokut har unikt en lille fiskerlandsby, som man kan besøge, og har også vandfald. Det er igen, Gokut er en god ø, hvis man godt kan lide at cykle, så kan man lege cykler og komme rundt og se de forskellige ting på øen. Og så har Gokut selvfølgelig de her meget pudersandsstrande og gennemsigtigt vand. Det er godt for at snorkle der og der findes også rigtig mange gode øh, overnatningsmuligheder. Gormak, som ligger øh, ved siden af Gokut, har øh, nogle øh, fantastiske strande. Igen, nu kommer jeg nok til at sige mange gange de næste fem minutter. Øh, men har også en unik øh, måde at være på på øen. Det er en af de eneste øer, jeg har oplevet i Thailand, som har deres eget... Øh, affaldssystem, altså øh, retursystem, som virkelig går ind og gør noget for det her, fordi det er nok noget af de ting, som, øh, som Thailand skal have lidt gang i de næste par år, og hvordan de skal gøre ved, ved retursystemet. Øh, har også eget hospital, eget lille skole, og hvis man igen gerne vil opleve tegerne også, så er det en, en god ø at gøre det på. Så hvis vi går over på den anden side øh, og helt ned mod grænsen til Malaysia, så ligger der et hav af øer herovre. Øh, altså hvis vi siger øh, syd for Phuket, så har vi Gojave, vi har Gopipi, men vi har i hvert fald også dem, der hedder går Hai og Gomuk og Gokadang og Golibé og plus et hav af andre. Her laver vi øh, forskellige øhop, hvor vi øh, kombinerer den store ø, Golanta, som ligger lige syd for Krabi-området, som er en stor ø, lidt ligesom Goterra, med masser af oplevelser inde på øen, øh, og ellers de her tre-fire strande, der ligger i rap, hvor man så kan vælge, om man vil bo på den strand, hvor der sker mest, eller om man vil vælge en af strandene lidt længere nede. Øh, Golanta har øh, der hvor, hvor havnen ligger hvor man kommer ind øh, enten med bilfærge eller med anden færge en, en rigtig hyggelig natmarked øh, lidt som Hua Hin var for en milliard år siden men hvor man kan gå ud og handle om aftenen og så en masse øh, små restauranter hvor man øh, kan sidde helt ude øh, på vandet på de her øh, pæle ud i vandet og få et øh, Rigtig godt til mad for 50 kroner, all inclusive. Altså, det er helt vildt, hvor meget man får for ingenting der. Så har vi Gohai, som ligger syd for uh, Golanta, som er en af perlerne, en af de største bountyøer, hvor man altså får det her totalt gennemsigtige vand og, og pudersand. Man kan tage brød med ud og fodre fisk med hænderne. De kommer til en der, og man har virkelig mulighed for at uh, uh, slappe af. Det er også et af de steder... Der er meget snak om nu, hvad med de der liggestole nede på stranden, må de godt være der, og hvad med restauranter nede på stranden. Sådan, en, sådan nogle områder som de små øer, blandt andet også går hej, der er masser af restauranter nede på stranden. Man kan spise på sit eget resort en aften, og så næste aften kan man gå hen og spise på det andet, og tredje aften kan man få fodmassage på et fjerde. De lever helt nede i strandkanten, og mange af de steder, vi har med at gøre, der bor man altså også helt ned i strandkanten. Og det er altså det her fantastiske vand. Gomuk, øh, som ligger igen syd for, har igen fantastisk sat af vand. Og det er jo så, hvad for en skal jeg vælge? Derfor er det, at vi vælger de her øhop, øh, hvor man kommer ud på de forskellige øer og går helt ned i tempo. Goli B, som ligger helt nede øh, på grænsen til Malaysia. Den ligger nede i det område, der hedder Tautau Nationalparken. Man sejler og sejler og sejler og tænker, hvornår kommer jeg dog frem? Og lige pludselig er man fremme på en ø, som har fantastiske øh, overnatningsmuligheder. Der er en gågade fra den ene strand til den anden. Så der er faktisk rigtig meget at lave i det her område. Selvom det virker øh, som et meget, meget øh, stille og roligt område. Igen ligger øh, helt nede på grænsen, så man kan jo ende med at sige, man eller man kan kombinere at med en tur til Langkawi og så tage den vej ind i Malaysia derfra store muligheder for kombinationer og så til sidst øh, den thailandske golf Koh øh, Samui og på og Koh som også har øh, nogle fantastiske vi der går til med der ligger oppe i Hin. det er hvis man ikke vil for langt væk så ligger der altså den her unikke ø med rigtig mange øh, skilpadder rigtig mange gode snorkelmuligheder, man kan tage ud på og så går Samui, som jo øh, har en lufthavn og derved også en del turister. Som hovedregel kan man sige, jo sværere det er at komme derhen, jo færre turister er der. Og det, øh, og det gør sig gældende også på Samui, hvis øh, lufthavnen er ved at udvikle sig. Til Vængestranden er der rigtig mange øh, øh, hoteller og restauranter at holde om hej på efterhånden. Men der findes rigtig mange steder på Kosovo, på den nordlige del, på den sydlige del, hvis man vil have de mere stille steder, og ellers er tævringen rigtig sjov, hvis man kan lide at shoppe og også øh, gå en tur i byen. Gopangang, som ligger lidt nord for Gosomui, har øh, er desværre kendt en del for de her fullmoon-parties, men på nordsiden af Gopangang ligger de mest fantastiske strande, hvor man igen lever helt nede på stranden. Øh, man har mulighed for at gå vandre, hvis man er til det, fra den ene strand til den anden. Bare man tager en flaske vand med og et par sko, der sidder ordentligt på foden, så er det en stor oplevelse at gøre. Og der har vi altså nogle af de her hoteller, som har pools og det hele, men er øh, rolige og ligger nede på, på stranden. Og så er der så Godav, som det altså hedder, øh, selvom det ser ud, som om det hedder Kotau, men det er altså Godav. Og det er øh, Skilpadøen. det er den her fantastiske dykkerø, som ligger øh, et godt stykke ud fra Gopengang, men som har meget fantastiske strande igen, og hvis man er en dykkersjæl, så er det virkelig en stor oplevelse at tage derhen. Det er, fordi det er en klippeø, så der er virkelig mange øh, fisk at, opleves, at opleve i det område. Det var det. Det var vores Thailand. Vi er nede på øh, stand 60 hvis der er nogle spørgsmål til noget af det. Og igen, vi skræddersyr, så alt hvad I ikke kan finde på hjemmesiden, det kan vi højst sandsynligt lave til jer. Og det er individuelle rejser det hele. Tak.